Jeg blev overrasket over, jeg tænkte, jeg havde der nogle søvnløse nætter med, når vi skulle til at skifte pumpe. Ja. Hvordan det ville køre. Ja. Forbrugerne har ikke mærket det mindste. Vi fik 5 nye pumper indstillet. 10 kubikmeters pumper og 5 kubikmeters pumper til om natten. Ja. Og jeg gik der og spekulerede, hvordan kommer vi der rundt ved det. Og så var Ipa nede og sige, han ingen problem, og Dennis Møller, han var her. Og så fik vi, det kom ved Vestman, de rev de 4 pumper ud, og lade en sæt til at køre med. Og så satte de nye pumper ind, så fik vi strøm over fra naboen til 2 pumper. Og så skiftede de den sidste. Forbrugeren har ikke mærket noget som helst. Det var perfekt. Ja. Hvor lang tid tog det? Det tog en dag. Det var simpelthen bare over en dag? De to fra VVS, de kom om morgenen, og så klokken 5, halv 6 eller sådan nogle ting, der var de færdige. Og så kørte de 2 pumper. Så ugen efter skulle vi have en ny eltavle også, fordi vores eltavle er jo også 30 år gammel. Ja. Og jeg tænkte til at begynde med det, finder du aldrig ud af. Så har jeg fået sådan en højtelefon, der ligger derinde. Jeg kan gå ind over til og se det hele over telefonen, uanset hvor jeg er henne. Så kan jeg lige køre ind og gå op, så kan jeg se, hvordan vandværket det kører. Og også hjemme på computeren jo ikke. Og så har vi lavet sådan til alle i bestyrelsen kan se, hvordan det kører. For det skal ikke kun være mig, der skal ind og kigge. Og de andre synes, at det er fornemt, nu kan de lige gå ind og kigge, hvordan det ser ud, jamen det kører. Og før har vi jo ikke haft alarmer på hverken på boringerne eller på døren, det har vi også fået. Nej, det kører. Det kører optimalt, det må jeg sige. Jeg blev overrasket for det, jeg tænkte, skal vi til at skifte helt lige, men altså nej. Det var bare let. Ingen problemer, slet ikke. Det var godt. Og de folk, der har været her, de har været så dejligt nemme at have med at gøre. Det er ingen problemer. Så jeg blev altså helt ærlig, jeg blev overrasket over, og den vejledning, vi har fået fra IBA og fra Dennis og de andre, altså det har ikke været noget med her, altså som her bestemmer vi, eller her bestemmer jeg. Sådan, hvad mener du? Altså det har vi har fået en meget fin behandling.